Uhøj alle sammen, og velkommen tilbage til Morten Gaming-kanalen. Jeg er flyttet, og det er derfor, at jeg sidder et helt nyt sted. Jeg har fået et helt nyt kontor, og jeg ved godt, der er mega rodet, og jeg burde have lukket de der låger til det der skab, fordi why the hell should we look at that? Men jeg magter det ikke. Kender I det? Okay, jeg gør det. Jeg gør det for jeres skyld. Det er sådan noget, normale mennesker gør, inden de filmer, Morten. Jeg har i dag været inde på Fiverr.com, og så har jeg betalt fremmede mennesker for at bygge Shazam Mika inde i Minecraft. Vi skal altså i dag se en bygning til 150 kroner, og en til 300 kroner, og en til 400 kroner. Og jeg har sendt det samme billede til alle byggerne. Wow, det blev lige pludselig mega mørkt. What? Tænk, hvis det spørger her i lejligheden. Ej, det kan jeg slet ikke lide magt. Jeg har sendt det samme billede af Shazam Mika til alle de her byggere her, og så har de altså bygget Shazam Mika ind i Minecraft ud fra det billede. Og så skal vi se, hvem af dem, der har gjort det bedst, og hvor jeg har fået mest ud af mine penge. Og den, der har gjort det allerbedst, får selvfølgelig drikkepenge. Nu kommer der et lille plot twist. Fordi normalt så har jeg dem, jeg har fået bygget ind i Minecraft, med i videoen til at reagere. Men fordi Shazam Mika højst sandsynligt ikke har Minecraft, så har jeg så kommer jeg til at tage nogle billeder af bygningerne og bare sende til dem. Og så beder jeg dem om at filme deres reaktion på de her billeder her. Hvad er det der billede? Nej, det billede er os, der blev lavet i Minecraft. Okay. Morten har betalt nogle mennesker for at lave os i Minecraft. Så husk at se med i videoen, fordi vi kommer altså også til at se Shazam Mikas reaktion på de her bygninger. Lad os starte med at se den første bygning til 150 kroner. Mine forventninger, de er meget lave. Men hvad? Hvad? Er det der håndlaget? Er det der håndlaget? No way. No way, at det er håndlaget, det der. Hvis det her det er håndlaget, så seriøst, wow. Det er også bare sådan, nogle gange, når man bestiller på Fiverr, så ved man ikke helt, om de bruger snyd til at bygge de her ting med. Det har de gjort tidligere i den her serie. Så jeg er sådan lidt i tvivl om det er håndlaget, det her. Hvis det er håndlaget, så må jeg sige, holy mackerel. Det ligner lidt, at Jasmine, hun holder sådan en lille malerbøt, hvor der er maling i. Og så kan hun ligner faktisk en, der skal til at lave et abstrakt billede. Det ligner faktisk, at vi kigger på et abstrakt billede. Hedder det egentlig et abstrakt? Abstrakt, er det et ord? Jo, der er noget, der hedder abstrakt. Altså abstrakt, jeg tror, det betyder det der med, at man ikke rigtig ved, hvad det er, man ser på. I det her tilfælde kan jeg nu godt se, at det er Shazam Mika, vi kigger på her. Hvis vi flyver lidt tættere på, så kan man også se, at der er brugt mange, mange forskellige blokke. Og det er også det, der får mig til at tænke, at det her snyd, fordi prøv at se, der er vandmelon. Hvorfor har de brugt vandmelon? Det burde være et eller andet genereret, det her. Det kan jo ikke passe, at der er nogen, der har siddet og lavet det her håndlaget og tænkt, jeg skal bruge vandmelon. Er det ikke vandmelon? Nå, det er ikke vandmelon, det er bambus. Okay, fair nok. Boom. Okay. What? Jeg forstår ikke helt. What? Er det kun 150 kroner? Er du klar over, hvor sygt det er at lave det der i Minecraft? Nej, ikke rigtigt, men jeg ser lidt uhyggelig ud. Jeg mangler en arm. Ja, også det. Jeg mangler hvorfor? En arm hvad med herovre? Husene der? Jeg forstår ikke helt. Ja, det er fordi, det er Minecraft. Der er landsbyer og sådan noget. Hvis det her det er 150 kroner, så glæder jeg mig godt nok til at se de andre beløb. Men igen, jeg tror ikke, det er håndbygget, hvor de sætter alle blocks. Jeg føler, at det, der er sket et eller andet digitalt, hvor de bare har sat blocksene i. Jeg kan ikke helt finde ud af, om vi skal gå ud fra, om det er håndlaget eller ikke. Jeg tror, jeg går ud fra, det er håndlaget, og så tror jeg, giver point ud fra det. Og hvis det er håndlaget, så tror jeg tror, jeg vil give den her 9 ud af 10. Det bliver jeg nødt til. Det ser jo helt vanvittigt ud, det her. Lad os tjekke det næste. Vi skal nu se den næste. Undskyld, jeg er mega snottet. Jeg kan slet ikke trække vejret. Vi skal nu se den næste bygning til 300 kroner. Og nu har vi altså sat prisen dobbelt op, så måske er det dobbelt så godt. Kan det blive dobbelt så godt? Det finder vi ud af nu. Hvad? Okay, jeg er skuffet. Det her, det er ikke håndlaget. Hallo, hvad sker der lige for det her? Fiverr-mennesker, prøv lige. Tag lige sammen. Jeg betaler penge for det her. Ej, det var jo faktisk dårligere. End 150. Eller det spilder penge jo. Hvad er det, du bruger dine penge på, Morten? Er der ikke noget mere fornuftigt, for eksempel en lejlighed eller et eller andet? Ja. Jeg ved, hvad det skal forestille. Det er ligesom sådan et papir, der er blevet shreddet. Det ligner sådan nogle strimler i papir. Jeg synes, det er rigtig grimt. Og jeg synes, at det er spild af penge at bruge 300 kroner på det der, Morten. Det ligner, at det her det er bare noget, der er blevet genereret. Han har sikkert bare været inde og trykke command, hacking, og generere billedet. Men altså, hvis det var håndlaget det her, det tror jeg ikke, det er, så havde det jo været rigtig, rigtig flot. Lad os lige prøve at flyve helt ned. Ja, der kommer en masse random blokke. Prøv at se. Det er sådan noget, når det er sådan noget genererer noget, så når man står her, så kan man ikke se, at det er Shazam Mika.
Og man kan jo ikke stå og bygge sådan her og være sådan, der skal nok lige være en gul blok der. Ja, jeg giver den altså 2 ud af 10, fordi at jeg ved, det her det er genereret. Jeg ved, det er snyd. Det tæller ikke. Nu skal vi se bygningen, den aller sidste bygning til 400 kroner, og nu forventer jeg seriøst, at der er noget håndlavet. Noget, hvor man virkelig kan se, at det er håndlavet. Jeg har betalt 400 kroner for det her. Og jeg vil lige sige, jeg ved godt, at normalt i den her serie her, så plejer jeg, tror jeg plejer at have 5 bygninger med. Men vi sparer tider, fordi jeg lige købt en ny lejlighed. Lad os se bygningen til 400 kroner. Vi har ikke set bygningen endnu. Mine forventninger, de er meget, meget høje. Altså, de er helt heroppe, hvor jeg ikke kan nå, ikke også? Nu drejer jeg kameraet, og så kigger vi. Okay, selvfølgelig skal det regne her med det hele. Ej, lad lige være. Okay. Ej, det er jo bryllupsbilledet. Nå. Men du havde ikke et sort jakkesæt på. Nej, det havde jeg nemlig ikke. Nej, men der er skygger på alt muligt. Det er da til Simmerprisen outfittet. Det er rigtig romantisk. Jeg kunne finde på at have det som baggrund på min computer. Det kunne jeg ikke. Se, den her, der kan man se, det er håndlavet. Det her, det er håndlavet. Også fordi, at de har slet ikke bygget det billede, jeg har sagt, de skulle bygge. Han har bygget dem, hvor de sådan holder i hånden, og det er sådan nærmest en bryllupsbillede. Ej, hvor det cute. Ej, hvor det nuser. Det er seriøst så godt lavet, det her. Jeg ligner en heks. Altså, jeg ser uhyggelig ud. Nej, du ser sød ud. Prøv at se, hvor glad du er. Synes du, jeg ser sød ud? Ja, men du ligner mere en, der hedder Sofie. Jeg ved ikke helt, hvor meget det ligner Jasmin. Hun har ret store øjenbryn. Det er sådan en hel skovsnegl, der er der. Hvad med Mika? Hvordan ser han ud? Mikas ansigt? Okay, jeg ved ikke lige, hvor meget det ligner Jasmin og Mika. Han har sådan en mega sådan, med sammen ansigt. Og en troldenæs. Ej, han har en troldenæs. Prøv at se. Jeg kan ikke. Det er jo grimt. Hvad er det for nogle indhak, du har sådan i ansigtet? Jeg ligner jo en stenmand fra Roblox. Okay, i det mindste, så har du fået grønne øjne. I det mindste, så har jeg en smoking på. Det er altså, fordi jeg også rigtig. Og en butterfly. Det eneste, der er med det her, altså jeg synes, det er voldcute. Men jeg synes ikke, det ligner Chas og Mika sådan mega meget. Men det er sådan virkelig godt lavet. Altså jeg synes, det er så godt lavet. Og det er også bare sådan synd at sige, det er synd at komme med kritik på det, fordi det er så godt lavet. Men jeg synes ikke, det ligner Chas og Mika sådan mega meget. Jeg tror, jeg bliver nødt til at give den her 9 ud af 10 også, fordi jeg synes, det er så godt lavet. Jeg synes bare, det er ærgerligt, at det ikke ligner dem så meget. Det er derfor, det ikke får 10 ud af 10. Jasmin, hvad synes du er bedst? 150, 300 eller 400 kroner? Jeg har faktisk lyst til at sige 150. Det synes jeg også. Ja. 150 vinder. Nu er spørgsmålet, hvem af dem jeg skal give drikkepenge, for jeg har givet 2 bygninger 9 ud af 10 nu. Og den ene er jeg lidt i tvivl om, fordi der måske er blevet brugt noget snyd der. Så jeg overvejer lidt, om det skal være den her, vi giver drikkepenge. Fordi jeg ved med sikkerhed, at den er bygget, den er håndlavet. Til hvilken nytte, spørger folk? Ja, det ved jeg sgu heller ikke. Jeg tror, jeg har besluttet mig. Jeg tror, vi ender med at give den sidste bygning til 400 kroner. Drikkepenge. Det fortjener han sgu. Hold kæft, et godt arbejde. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at abonnere. Det er gratis, det er nemt, og det er lækkert. Adios, amigos.